Her har vi børnehaven. Og de har lige fået lidt gulerødder. De spiser mig ud af huset. Det er lige Anton, der var ude og sige hej. Bodil. De har to kamperhus her, hvor de så også har hø. Der står en lille skål med guf. Det er budet sammen. Et hjørnebur. Og her har de sådan en lille carportus, der er åben i begge sider, så de kan rende ind under. Det er rigtig hyggeligt at lege under den. Der var Anton igen. Surprise, surprise. De opfører sig, som om de aldrig får noget at spise. Anton tager lige lidt af det. Hvad hedder det? Mælketoast, jeg har lavet. Det smager dejligt. Han gider ikke rigtig spise mælk og sprøjte mere. Det har jeg opgivet. Der er godt nok lidt mørkt her, men det er sommerbødt. Jeg ved ikke lige, hvor man siger, hun er gået hen. Åh, oh, hun er der. Jeg kan næsten ikke se det. Jeg kan godt se, det duer ikke rigtigt. Men hun sidder der og spiser. Det er den mørke klat, der sidder og spiser gulerod. Det må jeg sige. Mmm, det smager dejligt. Det er fordi, der er sådan en skillerum her. Så den giver lige lidt skygge for lyset her. Det er lidt ærgerligt. Jeg kan sagtens se dem. Det er bare lidt mørkt på videoen. Det er lidt bedre nede i den anden ende. Nu er jeg selvfølgelig heller ikke blitzen tændt. Men de skal så alle sammen spise om den samme gulerod, selvom der ligger en hel bunke der. Nå, jeg vil også bare lige vise dig, hvordan løbegården ser ud. Børnehaven. Men det er så det her er en palle, og så det her er en palle. Det er så sat sammen, så nu lige går lidt væk. Ja, nu kan man se min skygge, men den går sådan der, og så går skinnierne herover. Hej, hej, skinnier. Men her hygger de. Nu må se, der er lidt mere lys. Det er Kajsa, der sidder og spiser guleroden sammen med babyerne. Og Anton igen. Kan du se, hvad jeg mener med personlighed? Han er simpelthen så ud over det hele. Nå, det var alt herfra. Jeg håber, du kunne lide den lille fremvisning.